Og til at føre os igennem den dag, og igennem det sportslige begivenhed, som kapsalasen også er, der har vi booket, hvad vi selv synes er Danmarks mest kompetente sportskommentator. Så vi vil gerne give mikrofonen videre til Rolf og Ritter. Tusind tak. Så vi er på vej. Ritter, det er mig, der tager føringen her, som sædvanligt. Der er blid bølgegang i kanonen her. Tak for introduktionen. Tak for den kæmpe store ære, det er, at vi må få lov at være med til så stor, så vigtig og så velsmurt en begivenhed, som kapsejladsen er her i Aarhus. Det er jo uomtvisteligt den vigtigste begivenhed i vores tid. Der er nogen, der snakker om folketingsvalg. Der er nogen, der snakker om europaparlamentsvalg. Brexit, Melodi Grand Prix, hvad ved jeg? Det er kapsejladsen, det handler om. Det trumfer alt. Og Rolf, vi har saftsusme prøvet meget i tidernes morgen. Du har prøvet meget som cykelrytter og som kommentator. Det her, det har du vel aldrig prøvet før? Nej, det har jeg sgu godt nok ikke. Nu må vi se, hvad det ender med. Men vi kan jo kalde det afslutningen på klassikersæsonen. Hvor vi havde en dansk vinder i søndags. Fuglsang, kan vi lige høre ham. Vi skal lige på land. Helst tørskoet. Ja, det var ikke særlig elegant, men det lykkedes. Hej, det godt. Har I glædet jer? Har I det varmt? Er I ædru? Ej, I er ædru nok til at svare rigtigt på spørgsmålet i hvert fald. Det er stærkt. Det kan være, det ændrer sig på et eller andet tidspunkt. Men Rolf, du er jo debutant i kapsejladsen. Ja, jeg skal overtage fra den sidste, du var med. Det var jo den gamle Jørgen Leth. Men, det er nemlig rigtigt. Det er en stor ting at skulle overtage fra. Det er nemlig rigtigt. Det kan jeg godt lige fortælle. Jeg var her og havde æren allerede i 2012. Og være konferencier sammen med Jørgen Leth ved den lejlighed. I øvrigt i 2012, der vandt økonomerne. Er der nogen af dem til stede her i dag? Ja, det ser sådan ud. Jo, der var jeg konferencier sammen med Jørgen Leth. I år, der har jeg skiftet Jørgen Leth ud med en yngre model, kan man sige. Det ved jeg, det må jeg godt sige. Det bliver Jørgen ikke sur over. Han har selv stor forståelse for det der med yngre modeller. Apropos, så kan jeg huske, at Jørgen havde meget, meget travlt den dag i 2012. Fordi han skulle videre til Herning og holde et foredrag. Og han havde sagt til mig mange gange, Dennis, sagde han, du må sørge for, at vi kommer hurtigt væk. Vi skal hurtigt til Herning. Og det havde jeg lovet ham. Men da vi så var færdige, og kapsejladsen var slut, så var der en hel masse unge damer, som troede, de havde fået lidt at drikke. Og de ville gerne have Jørgen til at skrive sin autograf på deres bryster. Hold op. Så havde han lige pludselig ikke så travlt med at komme afsted. Så kunne foredrag være foredrag, og Herning være Herning. Det håber jeg fortsætter senere, selvom det ikke er Jørgen Leth. Nå, men Rolf, hvad er det, vi skal i gang i? Jamen, det er jo kapsejladsen. Den er jo efterhånden ved at være, om ikke verdenskendt, så meget stor, og jeg er helt vildt imponeret over at se alle de mennesker. Det er jo helt fuldstændig fantastisk, der trodser vær og vind, men hvad gør man ikke for at få fri en dag fra universitetet? Man opfinder selvfølgelig kapsejladsen, og det er godt at tide med. Og vi glæder os helt vildt til at se det her. Vi har set en enkelt træningssektion, og der var de altså bedre, end jeg havde regnet med, må jeg indrømme. Og I kender jo modellen, men lad os da lige lave en kort introduktion alligevel, fordi det er jo sådan, at vi har jo 12 hold med, plus nogle dommere. Og vi kan godt lige løbe dem igennem hurtigt. Altså for eksempel, så er der jo folkesundhedsvidenskab. SIFOS er de her et sted. Tilsyneladende ikke. Det er også et lille studie, ved jeg. Så det er måske lidt svært at få ørenlyd for dem. Så har vi uddannelserne fra VIA Campus N. Ambrosia, ja, der bliver hulet enkelte steder. Så er der nogen, som hedder
umbilicus. Medicin, er I her? De var der. Talstærkt repræsenteret. Det er noget med medicinstuderende. Ja. Og de har vundet mange gange. Nej, men pas nu på. Der er noget med, jeg ved ikke, om der er dopingkontrol bagefter. Det går der ud fra. Så går den nok ikke. Så er der juristerne. Jus. Ja, så har vi fået lokaliseret dem. Så har vi... der bliver buet også. Der er allerede ond stemning visse steder. Så er der jo studenterlaget. Studenterlaget, der gjorde comeback sidste år efter en del års fravær. Hvad med økonomerne? Økonomisk forening? De er der. Som de sagt, seneste sejr i 2012, da jeg var konferencier. Måske er der en eller anden form for forbindelse der. Via Campus C, Profus. Ja, de er på vej. Hvad med idræt? Biceps Maximus? Kan vi se dem nogle steder? De er ude at varme op, Dennis. Det går simpelthen ikke med de der idrætsfolk, at de kun vundet en enkelt gang, tror jeg. Måske to. Så er der... Ja, vi kan lige vende tilbage til det med statistikken, og hvem der har vundet for meget og sådan nogle ting. Så er der et studie, som jeg ved jo har fostret prominente navne, blandt andet en kronprins og så videre. Statskundskab. Politologerne. De har gemt sig blad i grønne flag. Det er farligt. Hvad med Apollonia? Tandlægerne? Har vi dem? Psykologi? Tror I på det i år? De har i hvert fald gule hatte, gule førertrøjer på derovre. Og så et studie, som nåede finalen sidste år. Futs, ingeniørerne. Det er de sidste, vi mangler at råbe op. Sådan der. Det er ren Braveheart, hva'? Der. Alle nævnt, ingen glemt. Ja, så har vi jo også dommerne. Den bør vi måske også nævne. Men noget introvert navn, vil jeg sige. Men det er jo TK, togkammeret og humbug. Og om lidt, så skal vi se alle de forskellige studieretningers introer. Det glæder jeg mig helt enormt til. Fordi det er jo ligesom det første, at vi tager fat på, når vi skal have action her i Universitetsbar. Eller action har der jo allerede været. Nøgenløb og den slags ting. Det ville du gerne have været med i, Rolf. Det kom vi sgu lidt for sent. Ja, jeg ved ikke. Jeg ville faktisk gerne have prøvet det her arrangement, men jeg var nok for gammel til at ryge med i en båd. Så vi fik vores egen lille havre. Men hvad tror du, Rolf? Altså, du er jo sportsmand. Altså, hvad er de vigtigste egenskaber for at vinde sådan noget som det her? Jamen, det er jo igen som alt andet. Det er teamkoordination, helt sikkert. Altså, så er det noget, man skal drikke øl hurtigt. Men det kan man jo i den alder der. Helt vildt hurtigt. Der kunne jeg godt have været med, tror jeg faktisk. Under 3 sekunder. Kan du bunde en øl på under 3 sekunder? Det er jo længe siden, jeg har bundet den på den måde, men jeg drikker den bare. Det, der skal ske, og igen, I kender jo opskriften, men vi gennemgår det lige. Om et øjeblik, så byder vi på de første introer, og det er jo sådan, at de er jo nærmest er mere vigtige end heatene selv. Introerne, alle de forskellige studieretninger, det er jo her, man virkelig kan gøre forskellen. Det er her, man virkelig kan vise, om man vil det her, om man har noget at komme med, om man har øvet sig, om man har fantasi, om man er kreativ. Og jeg ved, at jeg har ikke set det selv, men jeg har læst mig til, at i introerne, sådan historisk set, der har der været brugt alt muligt, altså levende dyr og sådan nogle ting. Dromedarer, kameler, helikopter og jeg ved ikke hvad. Det kan være, der kommer pandaer i år eller sådan noget. Ja, men man skal være på. Man skal ikke tabe fokus, vel? Det gælder om at vinde. Altså, jeg går ret meget ud fra, at det faktisk gælder om at vinde i det her. Og der er håneret i op til mange år, tror jeg, lige præcis i sådan et sted som her. Så de skal ikke tabe fokus.